Hej og hjertelig velkommen til første afsnit omkring Viborg FF. Det er jo min hjerteklub, som jeg har valgt at kaste mig over her i Football Manager. Jeg har lavet en save før i Football Manager, uden at optage noget af det. Det er en svær udfordring at få Viborg FF længere end til oprykningen af Superligaen, og så bliver det rigtig svært. Jeg vil i den her serie prøve at se, hvor langt vi kan få Viborg op, om vi kan etablere os i Superligaen, om måske vi kan kæmpe mere om det mesterskab i fremtiden. Og hvad arbejde der skal til. Der skal nok en hel arbejde til, tror jeg. Jeg håber, at vi får noget ud af det her, og vi kan få dem langt op i rækkerne. Vi skal have dem op i Superligaen. Så velkommen til. Vi vil prøve at se lidt på holdet til at starte. Hvis vi starter med at kigge lidt på Viborgs hold. Nu har jeg lige prøvet at sætte en taktik op, og lige til at starte med i hvert fald, og se, hvor er det, hvad er det for en taktik, jeg gerne vil køre. Man kan sige, at det ville have været oplagt at spille med to angribere, i og med, at de har så mange angribere. De har faktisk fem angribere, hvilket jeg synes er forholdsvis mange. Jeg kunne godt tænke mig at komme af med nogle spillere. Jeg har overvejet selv at komme af med nogle angribere. Nu er problemet, at Viborg har faktisk købt rigtig mange angriber lige inden sæsonstart. Vi har for eksempel Andreas Albers, som kun spillede i klubben en sæson. Kunne godt være en mulighed for at få et salg. Moses er nok desværre nødt til, jo, han kan også sælges, han er lige kommet til klubben i sidste sæson. Så han kan faktisk også sælges. Monbeck, han er skadet lige pt. Nok ikke rigtig mulighed for at få noget salg lige forløbet ude i 3 måneder. Han kan godt rykkes ned på B-holdet. Vestergaard, en mand, der har døjet rigtig, rigtig mange gange meget med skader, i virkeligheden i hvert fald, og hans seneste skade har også været meniskskade, han er lige kommet tilbage fra. Det er måske lidt for meget sagt, men han er i hvert fald skadet, og han kan hurtigt blive skadet igen. Men Mikkel Vestergaard i topform er en god spiller at have, for at sige det mildt. Kan jeg også bruge som en offensiv midtbane. Det kunne være muligheden, hvis vi vender diamanten om på vores midtbane. Jeg regner med at stille med en defensiv midtbanespiller, 2 centrale midtbanespillere, 2 højre kanter, en venstre kant og en højre kant selvfølgelig, og en fremskudt angreb helt på toppen. Vi skal have nogle backs, Knudsen og Fischer, og inde på midten har Boxhold og Bunde. Der hvor jeg gerne vil have min trup forbedret i hvert fald, det er på den centrale midtbane, fordi der er ikke meget at komme med lige nu. Så målet er i hvert fald måske selv en angriber. Sivbæk ryger nok også. Passer ikke helt ind i taktikken. Vi har mange højre kant spillere. Selv en angriber. Eventuelt også. Så køb en central forspiller og en central midtbanespiller. Det er det vigtigste lige nu. Hvis vi ser på B-holdet, altså reserverne, så har vi dog nogle spillere, der kunne være potentielle spillere til fremtiden. Oliver Fredsted, han blev rykket op. Jeg står ikke lige, hvad han laver dernede. Vi har en Tobias Bæk, en højrekant spiller. Han skal nok blive god en dag. Vi har en venstre bak i Tobias Simon Trier. Kan også blive central forspiller. Nikolaj Lett, også en ung central forspiller. De to kunne sagtens blive brugbare i første division, så de blev også rykket op. U19-holdet, det har Frank Carlsen, en spiller, spillet selv har lavet, og en hedder Andreas Larsen. Han er selvfølgelig 15 år gamle, så der er noget tid, før de kan bruges. Så nu, vi har allerede nu fået udvidet vores midterforsvar lidt, med Simon Trier og Nicolai Lett. Det er ikke fordi, at vores centrale forsvar buner af talent, men det er okay til at starte med. Det er okay til at starte med. Reservemålmand, der har vi Kang Du Sun, som er hentet fra Brabrand. Han er lige hentet faktisk. Skal da ikke lige den stærkeste reservemålmand at have i truppen. Men det bliver nok ikke bedre end det til at starte med i hvert fald. Hvis vi ser på første division, så er vi umiddelbart store favoritter til at rykke op. Eller vi er favoritter til at være med oppe i toppen, som oprykker. Silkeborg og Lyngby lige bagefter. HB Køge, Fredericia. Ligger den anden i periferien på 4-5. pladsen, 6. pladsen, Nykøbing. Oprykker på Næstved er faktisk tippet til nummer 7, så det bliver også en hård modstander i den her første division, som i virkeligheden også er rigtig, rigtig tæt.
Så det bliver spændende at se, hvor langt vi kan bringe det her. Det er det lige et hurtigt intro-afsnit. Det bliver ikke længere end det her. Vi har faktisk været igennem de vigtigste punkter. Lad os lige tage økonomien her til sidst. 1,6 millioner. Det er faktisk en okay økonomi. Vi har et lille banklån på 1,1 million, der er i gang med at blive betalt tilbage. Det skulle gerne være færdigt den 30.6.2020. Så der går 2 sæsoner, så er det betalt ud, og så kan vi rigtig begynde at generere nogle penge. Transferbudget, skal vi se, der har jeg omkring 200.000, ja. Vi bruger alt for mange penge på lønninger lige pt. Så det er helt klart et af de steder, der skal ændres herfrem til den kommende sæson. Derfor er det også vigtigt at komme af med nogle lidt løntunge spillere, sådan som Christian Sivbæk, der får 10.000 gode penge at spare. Mikkel Vestergaard får 7.500, også nogle gode penge at spare. Så vi skal af med nogle spillere for ligesom at gøre plads til nogle nye. Det her det er jo intro-afsnittet omkring Viborg FF. En serie, der vil køre hver dag. I hverdagen fra omkring kl. 9, tror jeg, det blev udgivet. Så velkommen til. Jeg håber, at vi nyder serien og følger med i den. Altså selvfølgelig dem, der følger Viborg til dagligt, at I også lige har et ekstra øje til mig. Så tak fordi I så med. Kære det godt. Hej hej.